Det er irriterende, mand. Jeg kan ikke svinge, for jeg vil ikke blokke dig, eller? Men vi gik lige nok til samme retning. Hvem? Det er sgu da ikke dig, vel? Det var mig. Er du mere, hvem der har spurgt? Nå, hvad forestiller det vel? Det var aggressivt, det her. Hey, remind me again who's bottom on the scoreboard. I don't know. It's me. Den ændrede sig lige da jeg fucking sagde det. Det er det dummeste, jeg gør længe med. En mere med. Nej, hvad er det, jeg ser på? To mere. Flasher forward. Men man kan da ikke være i tvivl, hvad det betyder. Jeg står ude og fighter. Idiot, mand. Vicky, du fik B igen. Eller A? Lixi, vil du smide Okay. en? Ja. Så hvad, vi dobbeltpicker, eller hvad? Ja, I havner på en. Jeg går af. Dobbeltfinger, okay. Ej, jeg skal jo få... Ej, I skal have. Jeg går af med. Jamen, jeg fatter det ikke. I går B. I går B. I går B. Ralle, Alle Ja, B. men prøv Ralle, du skal B, ikke A. Hvem er dig? Se, er der en, der kan boost? Er der en, der kan boost? En, der kan boost? Så hopper jeg bare om på ham nu.